så har vi Jane. Jane, hun er klædt varm på. Hun har fået en pakke eller jakke på fra Loft i Ulbukle til 1700 kroner. Og den fås kun i den meste farve. Så har Jane derunder et flot sæt fra Tobis. Alle tre dele er derfra. En nederdel i bomuldsstof til 600 kroner. Og en jakke i ruskinsluk Alcatar hedder det også, til 800 kroner. Og en bluse med snør foran, der matcher til jakken. Og den er uden ærmer, den koster 500 kroner. Skal jeg tage jakken? Ja, og så har vi en ring fra Ørby med ægte akademikler i Stærkesøn til 2.995 og i Skagenur til 1698. Og ringen, den anden ring er fra Ågaard i Blak Søn og koster 795. Men den kan I nok ikke komme til at købe, for den kan Jan ikke få af igen. Så det er lidt spændende. Og så er der en armring, også fra Ågaard, til 995. Låsen er fra Connection på kæden, og det er en jubilæumslås. Og vi har faktisk først lige fået den hjem i dag, og der er lavet 100 i alt til hele landet. Og jeg kan se, at Rikke har ikke nået at få pris på den. Men kæden er den blå kæde, koster 675. Men låsen er vendbar, at den er blar på den ene side og mat på den anden. Og som tak, så er der lavet 100